Hvad så, folkens? Velkommen. I dag skal vi så smage på noget... Så er noget chokolade, jeg fandt også i min nye... Lad mig se det. Ragusa. Ja, det lyder... Butter shit. Nej, ja, så åbner det bare. Just eat. Ja, så er det bare åbnet. Det er så sødt start. Ikke Kenny! Lad være med at gøre det lovende længe. Du får mig bøde. Nej! Kenny heller ikke! Kenny var helt ud til! Åh, ja, fuck! Den ser lækker ud! Mark, jeg vil være med. Jeg skal ofte nok bevise det. Jeg takker jer, når du spiser den der alene. Jeg skal nok smage den. Og vi tager, hvordan det går. Okay, men den er meget bevise det. Ja, det er vores kniv. Nej, for det, man knækker bare. Nå. Hvad fanden? Hvor er du lige? Fuck, Mark. Du er lille, så du får den næste. Nå ja, så skal I smage på den. Jeg håber, at det smager godt. Ja, taste! Lad os have den. Det er min sure. Mark, spiser alt. Det her får en gigant fase. Den er faktisk rigtig god, den her. Men klart anbefales. Jeg har købt den her i menu. Jo, den første var god. Nej, den anden var god. Men den er den bedste. Det var lidt bedre, hvis der var sådan noget. Var det alt sammen i menu? Ja. Det var lidt bedre, hvis man spiste sådan noget en rigtig sur ost. Det kan være en sjov challenge. Altså hvis man tog en sur. Er du syg? Rigtig sur ost, tænker jeg. Man kan få. Ja, det er også en meget sur ost. Ja. Du kan lide, om vi kommer til at krasse af, den er rigtig nede. Okay. Hvad skal vi lave i næste smagning? Ja, skriv det ned i comment. Så vil jeg prøve at finde det i butikkerne. Så husk at like, subscribe. Der kommer en serie ud. Det er en citrus-serie, jeg klæder jer. Stod. Ja, det er ja, du er så alt for i dag. Hvad med jer? Hvad med jer? I begge, I er klamme, ikke? Du har en boner på mig. Nej, jeg har ikke! Han har slet ikke en ting. Sådan. Perfekt. Jeg skal ud. Hvad? Bis! Ja.